Der bliver i dag brugt rigtig meget tid og rigtig mange penge på renovering af vores boliger. Hos IKOPAL har vi et meget bredt og dybt sortiment, som passer til enhver reparation eller vedligehold. Vi har de terpentinbaserede løsninger, og vi har ligeledes også vandbaserede løsninger. Tager vi de forskellige kategorier, det kan være tætning, det kan være udbedring af revner, dampbuler, det kan eventuelt være vedligehold, tagasfalt og lignende, det kan være reparation af hætter, vi har fugtbeskyttelse af murværk, og ligeledes også rustbeskyttelse af stål. Det vi skal se nærmere på i dag er tætning af en hætte, som desværre er blevet utæt, og så vil vi foretage noget vedligehold af et gammelt tagoptag. Vi vil gå op og gå i gang. Nu er vi klar til at gå i gang med en tætning af den her hætte. Til det brug skal vi bruge Quicksil. Vi har åbnet en spand. Quicksil er en enkomponent masse, som er særdeles velegnet til den her type opgave. Udover det skal vi bruge noget filt til forstærkning. Som start har vi valgt at lægge en malertape. Malertapen er kørt rundt om for at begrænse arbejdsområdet. Jeg har på forhånd klippet min filt og forstærkning til, så vi er klar til at påføre første lag. Inden man går i gang, er det selvfølgelig meget, meget vigtigt at gøre den nedenliggende tagpap rent. Vi har rengjort hele fladen og påfører nu første lag. Vi har nu givet første gang Quicksil, og det sidste jeg lige nu mangler er at lægge de små tilklippede hjørner på for at få en forstærkning hele vejen rundt. Her er det vigtigt, at den bliver trykket godt ned i det eksisterende Quicksil for at få en imprægnering, der er perfekt. Nu har vi det sidste væv på plads. Vi har alle hjørner monteret, og vi er klar til sidste lag med Quicksil. Quicksil fugthærder er fugthærdende og hærder på en time, så man går straks i gang. Det sidste, der nu mangler, er lige at lave den sidste finish med vores skifersten for at få en overflade, der er beskyttet mod UV, men samtidig også for at få en overflade, der ligner det eksisterende tagpap. Det sidste, der endelig er tilbage, er lige at tage afgrænsningstapen af. Den skal selvfølgelig afmonteres med det samme, da produktet jo, som tidligere nævnt, tørrer på en time. Sådan, så har vi en ny, flot og særdeles tæt taghætte. Jeg vil nu gå videre og vise, hvordan man laver en forstærkning midt på taget. Her på taget har vi en stor påvirkning af regnvand fra et stort tag. For at undgå, at tagpaptaget tager skade igennem årene, så vil vi her anbefale at lave en forstærkning. Denne forstærkning laves bedst med en tagmasse. Tagmasse er et produkt, som er terpentinbaseret, men som har lidt kraftigere fibre end normalt tagasfalt. Tagmasse påføres bedst med det, man kalder en syrekost. Syrekosten vædes og ellers påfører et pænt, fornuftigt lag. Vi er nu færdige med hele kanten, og alle steder, kanter, hjørner og andre gennemføringer uden utætheder, er tagmasse et særdeles godt valg. Hvis man ønsker at forstærke endnu mere, kan man gøre det med en væv. En væv, som lægges på første påføringslag, og derefter påføres igen oven på væven. Det giver en rigtig god levetid. Den sidste ting, vi nu skal i gang med her på taget, er selve tagfladen. På tagfladen har vi valgt en tagasfalt i en vandbaseret udgave. Tagasfalt er et produkt, som vedligeholder overfladen og beskytter mod solens UV-stråler. Tagasfalt kan bruges både som vedligehold, men også som en kosmetisk forskyndelse af tagpoptaget. Jeg vil lige gå i gang med at give de første lag. Inden man starter med påføring af tagasfalt og andre flydende produkter, er det uhyggeligt vigtigt, at man sørger for at rengøre det underste lag. På taget er det vigtigt, at man er opmærksom på alle samlinger og tværstød. Det er her, utæthederne ofte opstår, så vær særligt påpasselig på disse steder. Jeg er nu godt gang i påføringen af første lag, og er klar til anden lag lige om lidt. Hvis man ønsker at få en normal overflade, ligesom tagpap ser ud,
så kan man strø skifersten oveni, ligesom vi gjorde ved vores gennemføring tidligere. Skifferstenene strøs blot direkte oveni vådt. Det giver også en meget smuk overflade. Når man er oppe på taget, så er det vigtigt, at man lige fører noget gennemsyn. Det er vigtigt at gå op på sit tag flere gange om året og se efter blade i afløb og lignende. Bruger man tagasfalt som her, kan det jo være som vedligehold eller som forskyndelse. Og endelig gør det nu frem for til efteråret, hvor alting er fugtigt og meget råt. Der er det skønnere at gøre det nu. Jeg vil skynde mig at blive færdig. Hvis I ønsker at vide mere om flydende produkter, gå ind på vores hjemmeside i copal.dk. God fornøjelse.